Først og fremmest så er det meget mærkeligt at se mig med kasket på, fordi det har jeg aldrig på, men det bliver simpelthen nødt til, fordi den her video handler om et glow up til mit parfume event sammen med Olivia, som kommer til at ske her i weekenden, så vi prøver at gøre sådan lækre op til. Jeg har fået lavet hår i går, og det skal I først se senere hen i videoen, så derfor har jeg lige kasket på, selvom I nok godt kan se sådan meget af det. Men ja. Inden I ser hele processen af det, så vil jeg gerne vise jer nogle super lækre ting, som jeg har fået fra Ideal Sweden. Det vil sige, at den her video er sponsoreret og betalt af Ideal Sweden. Men inden jeg begynder at vise jer tingene, så har jeg en rabatkode til jer, som giver 15% rabat på hele deres hjemmeside hele maj måned. Koden er Josefine15, som står her på skærmen. Og der er simpelthen også 15% på nedsatte varer, hvilket er helt sindssygt. Så der er en masse rabat, så jeg synes helt sikkert, at I skal tjekke det ud. Alle mine covers er faktisk fra Ideal Sweden, og jeg kan klart anbefale jer det. Første jeg gerne vil vise jer er det her så cute set. Altså jeg kan ikke mere. Det ser sådan her ud, og jeg elsker det, fordi det sådan matcher hende. Første ting det er den her mindgrønne taske her i det her sådan... I det her slangeskin, så er der sådan en her hang med. Det er sådan en lille crossbody taske. Grøn er også bare en af mine yndlingsfarver, så jeg elsker seriøst den her taske. Så er der de her AirPods her, som også er i den her vildt flotte mindgrønne farve. Og ja, jeg er fuldt i gang med at bruge dem her, som I kan se. Og så har vi simpelthen det grønne mindcover her, som matcher med AirPods'ene. Og så er der lidt forskellige sådan gulddetaljer i, hvilket er så flot. Så har jeg også fået den her magnetring, som man putter på coveret her, og det er også samme farve. Og så har man også modtaget de her forskellige farver i snake covers. Den første er den her sådan golden cream snake farvede cover. Og så er der den her i den mint farve. Og I kan lige prøve at se, hvordan den sidder på mobilen. Super cute. Og så har jeg også modtaget det her golden cover her, og matchende AirPods cover. Det ser sådan her ud sammen, hvilket også bare er. Altså, jeg elsker det matcher. Det gør bare et eller andet. Og det næste, jeg har fået med, er den her Well Nice maske. Jeg har aldrig haft sådan, du ved, en cool maske før. Prøv lige at overveje det. Men ja, masken ser sådan her ud, og jeg synes, den er Well Nice. Og så er der sådan nogle gulddetaljer på. Vi elsker guld, så... Og det smager, skal man lige... Put den rundt om halsen her, hvis det er. Næste cover, jeg har fået, det er det her zebra cover her. Og jeg har også fået sådan et kortholder med til. Og igen matcher det. Og det smarte er, at der er magnet i kortholderen, så man kan bare gøre sådan der. Og så sidder det egentlig bare fast. Det næste modtaget, det er den her marmoroplader, og den er så smart. Det man skal gøre er, at man lægger sin mobil ovenpå, og så oplader den simpelthen bare. Og der er sådan en her ledning med til. Og til allersidst har vi det her zebra cover her. Og den her zebra magnetring, som også matcher. Men det var alle de ting, jeg har modtaget, og jeg er super glad for det. Og nu er det egentlig bare til mit glow up. Vi sidder i toget på vej til Aalborg. Det her det er Ole. Vi har lige spist. Vi har lige spist jo. Vi er på vej til Aalborg, fordi vi skal have lavet hår i dag. Det skal nok blive spændende. Vi glæder os. Jeg skal også have lavet mine negle her, fordi de er lidt grimme. Det her det bliver sådan en gør dig lækker glad video til vores event. Det skal nok blive spændende. Okay, wow, Ole, du ligner en helt ny person. Ej, det er så flot. Ja, det er mega flot. Jeg ved ikke, om I kan høre mig, men jeg står på Gammel Strand, og jeg skal hen og have lavet negle nu. Min negle er simpelthen så grimme, så jeg glæder mig så meget til at få lavet negle. Så er jeg ved Nana. Hun skal simpelthen... Der er lige sådan en skærm her. Og jeg skal simpelthen have fikset de her vildt flotte negle her. For lad os se, hvor flotte de er, ikke? Der er gået lidt for lang tid. Jeg har fået en kaffe her. Nana, hun er altid så god mod mig. Hej, Bix! Jeg får lavet neglebix. Hvad skal du have?
gøre? Jeg ved det ikke, du skal lige hjælpe mig. Det er faktisk mange timer efter, og jeg har fået lavet min negle her, og de er blevet så flotte. Jeg vil lige vise jer dem. Så her kan man se dem lidt bedre. Så nu er vi et skridt længere til at være lækker. Ikke hva'? Det er fordi det er en blå. Det er født lækker, jeg vil gøre. Det var de uenige med. Det jeg skulle sige var, det er jo en glow-up video det her til mig og Oles event. Så jeg har fået lavet mit hår, jeg har fået lavet negle. Så skal vi have lagt nogle ansigtsmasker, mig og Ole. Så lad os se, om der er sket en forvandling. Så kan godt være, at den er bare født lidt lækre. Ej. Du er også bare lækker brun. Hvorfor er du det? Ole, hun har ikke lige fået lavet negle. Nanna havde desværre ikke tid. Klokken er simpelthen 11:30 om aftenen. Vi er kommet hjem i min lejlighed i København. Det er fredag i dag, og i morgen er vores event. Planen er nu, at vi skal have ansigtsmasker på. Vi skal lige gøre vores ansigt lidt lækre klar til i morgen, så de bliver lidt sådan... Jeg ved ikke, om det overhovedet kommer til at hjælpe. Men altså, det føler man selv lidt, det kommer til. Og så håber vi, at vi står snor lige i morgen. Ej, det er så dårligt det der. Planen er nu, at vi skal have vores makeup af. Hvad er det her for noget overhovedet? Det er bare sådan, at man skal blande, eller hvad? Det ser lidt mærkeligt ud. Vi skal prøve at se en her maske her, hvor man selv sådan skal mixe det. Det er lidt mærkeligt, så har vi fået sådan noget her med. Åh, hvor mange masker jeg har her. Jeg har en hårmaske. Lad os håbe, at det ikke er sådan noget, man ikke kan tåle, og vi får udslæt i morgen, altså. Prøv at overveje, hvor meget jeg roder herinde. Ej, det er helt tykt. What the mærkeligt. Det er så godt. Og den er dejlig kold. Nå, og så skal det sidde en halv time. Men er lige tilbage, når jeg er færdig med det her. Few moments later. Nå, okay, men Jesus. Nu går vi ind og spiser donuts, kan man? Og det er sådan, man gør for at se lækker ud i morgen, det er at spise donuts. Så går vi ind. Så skal vi se noget film her. Okay, the final look. Vi har lidt travlt, fordi at Før kommer nu, så vi er lidt travlt. Vi har haft lidt stress på i morges og lidt tøjkrise og sådan noget. Så vi er nødt til at gå ned, og this is the final look. Nu skal vi afsted. Det her tager jeg med. Okay, spændende, spændende. Så er vi her. Ej, prøv at se træet. Ej, det er flot. Så kommer de. Tre bitches. Lige nu sådan drama queens, I gør. Hej. Jeg kørte forkert.